Hej og velkommen til. Jeg hedder Maria, og velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag har jeg glædet mig rigtig meget til at skulle vise jer det her nye produkt fra Fimo, som er deres læder Fimo-lær. Som sagt, så skal vi i dag kigge nærmere på Fimo Læder. Det er et helt nyt produkt fra dem, og det adskiller sig en lille smule fra det, vi normalt kender fra Fimo, fordi det her, det skal bages på en lille smule højere grader og lidt længere, og derudover, så er det muligt at sy i det, når det er færdigt. Det vil sige, at du kan faktisk erstatte meget af det læder, du normalt vil bruge, og så kan du lave dit helt eget. Og det fede ved det er, at hvis du er veganer og ikke vil bruge dyr og den slags i din, sådan, når du syr og kreativ, så er det her et super alternativ. Så jeg tænker lidt, at dagens video indeholder reklame for min egen webshop, uden at være helt sikker, men bare for at være helt sikker, så siger vi, at den indeholder reklame. Skal vi ikke bare komme i gang med at teste det her Fimo læderprodukt? Jeg har faktisk her et allerede færdigbagt Fimo stykke af det her læder. Og det fede ved det er, som I kan se, så kan det bøjes. Det kan syes. Det er utrolig slidstærkt. Og da jeg var på messen og snakkede med Fimo, så jeg faktisk, at de havde lavet de sygeste bælter. De havde faktisk også lavet en hel sådan noget gardin med det her Fimo-læder. Og de havde simpelthen bare lavet sådan nogle masse små firkanter, og så havde de syet dem sammen. Det var så sindssygt vildt, at man kunne lave det ud af Fimo. Så jeg er så spændt på dagens video og se, om jeg kan få det til at se lige så fedt ud, som de havde fået det til at se. Så det første, vi skal lave, det er, at vi skal lave en nøglering. Når vi laver det her Fimo-læder, så kan I se, lige nu er det rigtig, rigtig blankt. Men for at få den der sådan lædereffekt, så skal vi stille og roligt lige sådan trække det lidt fra hinanden. Ikke for meget, fordi der skal ikke gå hul i, men bare lige sådan en lille smule. Fordi det giver netop den der sådan lidt nubrød og ro effekt, når det har været i ovnen. Der er forskellige måder, I kan gøre det på. I kan for eksempel bare putte den her i ovnen, så er det helt ligesom et normalt stykke læder, som I kan klippe i bagefter, eller I kan sy i osv. Jeg vælger lige at skære det til inden, fordi så kan jeg jo sagtens lige bruge det andet. Jeg har her lige skåret sådan et lille tyndt stykke, og det er fordi, jeg gerne vil have det her stykke til at skulle sidde herinde i min splitring, eller i min nøglering er det jo nærmest. Så det er faktisk det stykke, der kommer til at sidde herinde. Jeg prøver mig simpelthen bare frem, for jeg har aldrig siddet med det her i hænderne før, så for mig er det sådan noget helt nyt, og jeg er fuldstændig overrasket over, hvor sjovt det faktisk er at sidde og lege med. Og det jeg gør nu, det er, at jeg kommer til at skære en masse små strimler ned, men ikke sådan helt op. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see. Det her, det er faktisk vores første nøglering. Det giver ikke rigtig mening nu, men nu er det simpelthen tid til, at de her tre ting skal bages. Og de skal bages på 130 grader i en halv time. Men jeg er super spændt på, at vi kan komme videre med det her. Så jeg har lige siddet og prøvet at se, om jeg lige kunne lave nogle søde små øreringe. Jeg har en idé til, at vi skal lave sådan nogle tasseløreringe ud af det her læder. Og lidt så det passer til nøgleringen. Det her det er simpelthen bare, hvor at jeg gør ligesom med nøgleringen, bare i meget mindre skala. Så det er simpelthen bare at blive ved så langt som muligt, og så kan vi klippe den til, når den har været i ovnen. Og nu skal alt det her faktisk bare i ovnen, og så er det tid til at bruge rigtig meget krudt på at få limet det hele sammen. Eller hvis I gerne vil sy, så skal I selvfølgelig bare sy. Men jeg kommer tilbage lige så snart alt det her er kølet af og har været i ovnen. Jeg tænker, vi lige laver et forsøg, imens det alt det andet er i ovnen. Jeg har her som sagt taget det der Fimo, og her har jeg sådan noget rigtig, rigtig fint glimmer. Jeg kunne godt tænke mig at lave nogle meget tykke sådan hjerteøringe, og så blande en lille smule af det her glimmer i. Og jeg tænker på, at vi lige giver det et forsøg. Fordi prøv lige at forestille sig, hvis man kunne sy sådan nogle lædertasker, som jo ikke er rigtig læder, men sådan nogle fake lædertasker med sådan noget det fedeste glimmereffekt i, det kunne immer væk være fedt. Jeg er
super spændt på at se, hvordan de her hjerter kommer til at se ud, når de har været i ovnen. Om de har det der sådan læder look, eller om det bare ligner helt almindelig sort fimulær. Men lad os få testet det, når det hele er ude af ovnen. Så er vores læder, eller vores fimulæder, kommet ud af ovnen. Og som I kan se, så er det super bøjeligt, og det er virkelig, altså det er virkelig, virkelig et anderledes og mega sjovt materiale. Jeg har helt oplevet sådan noget her før, og jeg er helt vild med, at i stedet for at bruge rigtig læder, at vi så kan lave vores eget. Som I kan se, så har jeg lavet en masse forskellige strimler, og jeg ved ikke helt hvorfor. Jeg havde det bare virkelig sjovt med at skære det der læder ud. Jeg ved ikke hvorfor. Men det her, det tænker jeg lidt kunne være rigtig, rigtig fedt, hvis vi lavede det om til øreringen. Så det er simpelthen bare at få klippet det ud i den størrelse, vi gerne vil have. Der kommer jeg til at sno denne her rundt om. Og jeg kommer til at bruge noget superlim. Og hvis I ikke selv må sidde med superlim, så sørg lige for at få en voksen med inden over, så der ikke er ballade med det. God idé er at bruge sådan et her værktøj, fordi at så er I sikre på, at I ikke får superlim på jeres fingre. Så har vi den første her. Og som I kan se, så er den stadigvæk sådan en lille smule fast i det. Og det er altså, fordi det er lidt ligesom læder ville være det. Så sørg lige for at få dem så små som muligt. Det gør det meget, meget lettere, når de er bagt. Men jeg kan faktisk rigtig, rigtig godt lide den. Jeg synes, den er så mega sød. Så, og vi laver selvfølgelig bare den anden også. Jeg prøvede lige at sætte sådan en her oven på toppen for lige at give det lidt ekstra. Det er super svært med det her sekundlim, så få lige en voksen til at hjælpe jer, hvis I har lige så kluntede fingre som mig. Og ja, som sagt, vi går i gang med den næste. Ligesom med alt andet her i livet, så er det øvelse, der gør mester. Og det er det samme, der gør gældende med det her fimoleder. Det handler altså lige om, at man vender sig til det der materiale, for det er virkelig anderledes. Men skal vi prøve at se, om vi kan få vores lille nøglering til at virke? Så var det her nøglering, som vi ligesom valgte også at lave som sådan en tassel. Og den er en lille smule mere hård end selve øreringene, og jeg tror, det er fordi, at jeg har lavet den en lille smule for tyk. Men igen, øvelse gør mester. Det vi valgte at gøre det med, det var at gøre det på en lidt anderledes måde. Det var at sætte sådan en guld lille nøglering. Det er faktisk ikke en splitring, det er faktisk sådan en miniature guld nøglering. Og så limer vi den på her. Så blev den lille nøglering færdig. Jeg synes, den er rigtig, rigtig sød. Jeg kan faktisk bedre lide nøgleringen, end hvad jeg kan lide øreringene. Men det er simpelthen fordi, at jeg synes, at størrelsen er helt perfekt. Det, der er med superlim, det er, at jeg håber, I er bedre til at styre det end mig. Fordi at jeg har fået superlim ud over hele mit bord. Og så jeg vil nok anbefale, at I syr. Det kunne være mega fedt, hvis I syede med sådan en kontrastfarve, for eksempel rød eller blå eller et eller andet, så man faktisk kunne se syningen. Men her var vores lille nøglering. Nu er der måske nogen, der siger, hey Maria, hvorfor lakerer du ikke? Du plejer altid at lakere dine Fimo-produkter eller de Fimo-ting, du plejer at lave. Men med Fimo-læder, så skal du ikke lakere dem, fordi lakket gør, at de bliver endnu mere stive, og det fjerner den der sådan fleksible, blødelige materiale, der ligesom er kendetegnet ved Fimo-læder. Så lad være med at lakere dem, og lad være med at blande dem med de andre Fimo-lærprodukter. Det her er noget, der er bedst at blande bare med sig selv. Det vil sige, at fimoleder blander du med fimoleder. Men så kan du til gengæld også blande alle de farver, der er. Men hvis I er interesseret i det, så sælger jeg det på webshoppen. Jeg er rigtig, rigtig glad for det. Jeg synes, det er mega fedt, mega anderledes. Og jeg kan godt se, at de bliver rigtig sjove at skulle lave en masse julegaver af, når vi rammer jul. Men tak fordi I så med, og vi ses igen til næste video. Hej hej!